Altså, velkommen tilbage til den store gård. I dag har vi en hel del markarbejde, vi skal lave. Mange gange så laver vi jo meget andet end markarbejde. Blandt andet med at tage de her dejlige, friske æg. Og ja, normalt så kører vi jo palle nummer 1 over i skur derovre. Og så når vi har to paller, så kører vi dem op til vores købmand derop. Det er han vældig godt tilfreds med den aftale. Og det er jeg egentlig også selv. Men jeg synes, det er lidt træls at have en palle æg stående. Pist og pist. Det jeg har lavet de sidste dage, det er, at jeg har fået pløjet den mark, der er herovre, bag ved kostallen. Og jeg har pløjet den rimelig langt ud til kanten, fordi at, jeg vil jo gerne have så meget mark med som overhovedet muligt. Og dog har jeg ikke kørt helt op ad træerne, fordi jeg skulle gerne kunne få min maskine under, uden at køre ind i alt for mange tykke grene. Så her skal der samles sten over. Og så har jeg været ned og vendt hø. Vi startede jo ikke med, men... Vi vendte jo græsset sidste gang, så det ligger tørre lidt, og så har jeg i mellemtiden været nede og vende høet, fordi det var jo nærmest blevet til hø, så det skulle være klar til at rive sammen, og så skulle det jo nærmest være klar til at presse. Og den mark, vi har derovre, den vil jeg rigtig gerne have harvet, så den egentlig er klar til at så. Forhandleren, han har kontaktet mig, han har en spritny såmaskine, der kommer hjem, en 4 meters. Jeg synes, du 4 meter, det er en rigtig fin størrelse, men at få den op af mine små veje der, det vidste jeg nu ikke helt rigtigt. Men nu kendte han gården, så han sagde, at det burde nok kunne lade sig gøre. Og så ja, fjatten, den står faktisk helt herinde i hjørnet derinde, for jeg bakkede den lige ind på plads, og der står den inde med høvenderen. Og vi havde lige nøjagtigt dieselolie nok på til at køre ned og få vendt vores hø dernede. Så det vi skal til at starte med, det er, at jeg tager John Deere'en herovre, og så kører jeg ned til på tanken. Fordi dem har jeg talt med dernede, de vil ikke levere 1000 liter. Det mente de, at det kunne jeg overhovedet ikke svare sig for dem at køre ud. Men de havde en vogn, jeg kunne låne der, og så kunne jeg bare komme ned, og så kunne jeg tanke 1000 liter i den, og så kunne jeg køre hjem og læse der, og så kunne jeg selvfølgelig komme ned med deres vogn igen. Så det er egentlig første opgave i dag, så vi kan få tanket vores fjat, fordi den kommer vi jo til at bruge en hel del, eftersom at fenten, den vil jeg gerne skåne en lille smule. Og jeg ved ikke, om vi på et tidspunkt skal se, om vi kan få den solgt, eller om hvad vi skal. Nu har vi jo minilæsseren, så et eller andet sted, så kan vi jo godt undvære en frontlæssertraktor. Jeg synes bare, at det er meget mere praktisk, når jeg skal op til forhandleren med æg, eller skal ned og have læsset nogle paller nede ved forhandleren. Selvom nede ved forhandleren, der står der en truk nede, som vi egentlig bare kan bruge, når det lige passer os. Og, det er jo egentlig mere æggepallerne, som jeg gerne vil have læsset af. Og så selvfølgelig, hvis der kommer et eller andet, jeg lige skal bruge en traktor og en vogn til med en frontlæsser på, så synes jeg, at det er nemmest, selvom jeg vil jo nok mange gange komme til at for eksempel, når jeg skal have min sten kørt væk ned fra marken af dem, der jeg har lagt nede bagved ned på majsmarken dernede, så ville det måske være praktisk at køre ned med en traktor og en frontlæsser, men der tror jeg nu altså, at jeg bare kører en vogn ned, så tager min mini, eller render hjem og henter min mini. Ej, jeg går nok hjem og henter min minilæsser, men så lige få den kørt derned, og så få læsset, og så kører væk med stenene. Men hvor mange sten, der ligger dernede, det ved jeg egentlig ikke, men de sten, vi får ud af næste gang, vi samler sten, og det gør vi meget snart, måske endda allerede i dag, så kunne det godt være, at vi skulle køre ned og få hentet de sten nede på marken eller noget. Se, det er jo ikke til at tage fejl af, at det er en grøn tankvogn, vi skal hente, så det må bestemt være den her. Så skal vi over, jeg har ingen idé om, hvad brændstof, det koster, men jeg tror da ikke, det er så frygteligt dyrt. Sådan får vi lige den sat på, og så skal vi herover og holde. Se, der er tre forskellige der, og der er tre forskellige, det vil sige benzin og diesel. Jeg kan vide, hvad den sidste den er. Bare det går af, vi skal bare klippe tættere på. Sådan der, fordi det er jo nok i de der tre, derhen vi lige skal have pillet en prop af. Sådan. Det må være dem deroppe. Nå, jeg får lige tanket cirka 1000 liter, hvis jeg kan få den til at stoppe på det. Jeg ved, hvad det der det er. Diesel og super.
Super, og det er to benziner og en diesel. Nå, jeg får lige fyldt cirka 1000 liter i den her, og så vender jeg selvfølgelig tilbage, når jeg er ved at være færdig. Så fik vi 999 liter læsset på. Det koster 1,5 euro, så det er 1498 euro, jeg kom af med. Det synes jeg egentlig, det var egentlig fair nok. Nå, vi skal have den der lukket. Så vi lige hjem og have det pumpet over i vores egen tank. Så vi kan få tanket fjerten, når vi skal bruge den. Og ud her. Men fjerten skal vi ikke bruge lige med det samme, fordi når vi har fået det her tanket over og har været nede og sat tankvognen igen, så sætter jeg en hav på, og så haver jeg lige min kalkmark. Ikke min kalkmark, men min mark, der har fået kalk. Og når det er gjort, så tror jeg, at vi tager fjatten og riven, og så kører vi ned og river to marker græs sammen. Så det er helt klar. Så skal jeg lige, det kan jeg lige gøre, når jeg kommer ned, så kan jeg lige spørge forhandlerne, om man har en mini big ball presser. Vi kan lege for en rigtig god pris. Det håber jeg, han har. Så hvis klokken den ikke bliver alt for mange, for jeg har ikke rigtig... Jeg burde kunne nå det hele, men så skal vi have stensamleren spændt på John Deere, og så skal vi i gang med at have samlet sten over på den mark, vi lige har pløjet. Så er de stort set klar til at så begge to. Så håber vi så, at den såmaskine den kommer hjem inden for en nærmest fremtid, fordi at den mark, vi har spredt kalk på, den vil jeg gerne have raps på. Og det skal vi i hvert fald have i jorden i den her måned. Ellers er jeg ikke helt sikker på, at der er varmt nok til det. Vi kan lige køre herover, så kan vi bakke ned ved siden af tanken eller noget. Så. Bare se, om vi ikke lige kan ramme sådan nogenlunde ved siden af. Det er cirka der. Sådan, så skal vi ud. Om at have den sat i gang med at pumpe. Jeg holder for tæt. Og vi må lige køre en lille... Jeg kan ikke komme ind bag ved at få fat i hverken pumpe eller slanger eller nogen ting. Bakker lige lidt herud. Sådan, det må være fint. Sådan, jeg får lige den her tømt. Så vender jeg tilbage om et øjeblik. Så er jeg bare stå og vente. Og er der ikke nogen indikator, der egentlig viser, hvor mig, der er i, som står her og pumper? Det er der ikke. Jeg kunne egentlig godt lige have lavet sådan en lille slange heroppe, sådan at man kunne se, hvordan og hvorledes det lige så ud. Men det er der ikke, så vi er nødt til bare at vente, og så håber vi på, at de 999 liter, de snart er blevet pumpet over. Hvad kan vi lave imens? Vi kan jo sådan se det egentlig... Ej, det kan ikke betale sig at hente fjerten derovre. Og jeg er tilbage om et øjeblik. Så fik vi det pumpet over, så nu har vi 1000 dejlige liter dieselolie, som vi kan få fyldt på vores traktor. De bruger heldigvis ikke så meget, men det er jo fordi, at motorerne de ikke er så frygtelig store, så kan de godt køre langt på en tankfuld, og det er altså super dejligt, at de kan det. Jeg kan sige, at det er sådan hver gang, for man kan faktisk godt få en traktor, der ikke har frygtelig mange heste, men alligevel sluger en masse dieselolie. Nå, nok om det. Jeg kører ned og sætter den her nede ved tankstationen dernede igen, og så kører jeg hjem, og så spænder jeg en hav på, og så skal vi over og have havet vores kalk ned. Så er det om at have fat i haven. Den står jo lige her. I al sin beskidte pragt, kan man faktisk godt sige. Den kan vi jo heldigvis vaske bagefter. Sådan. Vi har den sat på. Ja. Og slangerne, så vi kan få den holdt ud. Nu skal vi i hvert fald lige have den hævet, inden vi kører nogen steder. Og så herover, så starter vi herover. Skal vi lige have lukket døren en gang. Sådan ser det egentlig godt på den holdt ud. Hvor skal jeg starte henne? Hvis jeg nu starter herover ved... væggen. Så, ned med den. Se om jeg kan komme sådan nogenlunde hen på siden her. Kan jeg jo... sådan set.
sat GPS'en på. Vi lige har fået taget det ind mod muren der. Det vil lige gøre der. Sådan. Så har vi GPS'en på. Hvor var jeg snart skulle bestille nogle nye tænder til den harve der. Virker som om, at det må være fint for den her gang. 12 i timen, det tror jeg måske også er en fin nok hastighed. Den tager jo et rigtig, rigtig godt bredt stykke. Det er altså en super dejlig harve, jeg har. Vi kan lige få GPS'en slået fra. På hævet. Sådan. Så er det bare deroppe igen. Så tager jeg lige foran til allersidst. Og det er ikke et job, der kommer til at tage for frygtelig lang tid, men det skal jo selvfølgelig gøres, og vi har et super flot såbed bagefter. Jeg vil selvfølgelig lige få havet den mark her færdig, og så skal vi have fat i fjatten, have tanket noget brændstof på, og så skal vi ned og rive vores dejlige hø sammen. Så mangler vi kun lige en smule forager, så er den mark her faktisk klar til at blive sået. Vi kan lige tage det der. Jeg kunne lige netop ikke gabe over det hele, men vi skal lige have det hele med. Sådan. Så vi lige passe på, at vi ikke lige rammer træ. Jeg tror, jeg er nødt til at køre op i den anden her, så køre lidt herned igen for at få det hele med. Vi tager lige ude ved hækken her først, tror jeg. Og måske det vil være det bedste. Og det, eller kan vi? Ej, vi kan lige nøjagtigt nok ikke abe over det hele. Det kan vi heller ikke. Vi skal tilbage igen. Og vi lige har været heroppe og tage det forager. Og så er klokken oplevet så mange, at vi godt kan køre ned og rive noget hø sammen. Jeg er sikker på, at det har lagt og tørret rigtig godt. Jeg tror altså lige, at vende rundt her og tager det her ned, så skal jeg ikke herned igen. Det er egentlig bare lige det her. Så dernede af, der er der lige en lille plet dernede, kan jeg se, som vi også lige skal have. Og så tror jeg, at vi kører hen og vasker havet rigtig godt. Fordi vi skal have lavet service på den. Det er vi simpelthen nødt til. Så er det bare op
så der kunne lige nøjagtigt ikke nå herud kanten. Sådan der. Jeg synes alligevel, jeg vil have det hele med. Det skal vi selvfølgelig også, når vi sår. Så vi er også helt herude. Så har vi altså også et rigtig, rigtig fint såbede. Og vi umiddelbart, så vil jeg ikke sige, at det skal gødes igen. Fordi vi har faktisk gødet det. Med møg overfra kostallen af, eller grisestallen. Lige hvor vi lige tog det fra, det kan jeg faktisk ikke huske. Men det er sådan set egentlig også lidt lige meget. Det er i hvert fald blevet gødet. Med vores eget møg. Så kan vi godt få den hævet. Og så kan vi godt lige få den lukket. Det var den opgave. Det var altså dejligt lige at få det gjort. Det er vigtigt, fordi lige så snart han har en såmaskine klar dernede, så skal vi ned og have den hentet. Vi skal lige herover have det her vasket. Ikke lige traktoren, det behøver vi sådan set ikke. Vi kan lige vaske den skov der. Når vi nu alligevel er her. Vi får åbent. Sådan. Ind og have fat i. Håndtaget. Vi har den gjort godt rent, fordi vi skal jo nok have skiftet både slævepladerne her foran, og så er der sikkert også en masse af de tænder der, som vi skal have skiftet. Der kunne jo faktisk godt være, at der manglede nogen, der kom til at kigge den efter. Sådan, så kan vi lige tage den her. Vi har fået den vask. Det er heldigt, at den lige står lidt skrå nedad, fordi så regner det derud. Så fik vi det gjort. Havnen, den blev sådan set egentlig fin. Nå, mega godt. På den opgave. Jeg vil lige have den kørt over på plads igen. Den har faktisk... Nej, jeg tror egentlig måske, at... Ja, nu skal vi jo godt nok bruge John Deere'en igen. Men ellers så havde det måske bare været nemmere at lade havnen sidde på. Så... Fordi vi skal jo have den hævet, når vi skal til at reparere den. Men hvis jeg nu lige kører den her ind ved siden af at stå. Her, det kan godt være, at kæderne skal jeg måske også lige have kigget en lille smule efter. Jeg vil lige få den sænket. Og hende lige skal bare slukke. For den og få pille slangerne af og sådan. Fordi vi skal have samlet sten, inden vi går i gang med at... renovere havnen. Jeg skal først ned og have bestilt dele til den. Jeg skal have den kigget efter og se, hvad den egentlig mangler af dele, fordi det ved jeg faktisk ikke. Så der går nok lige nogle dage, inden vi overhovedet kommer i gang med det, men vi skal egentlig heller ikke rigtig bruge den. Men vi samler sten derovre, så har vi jo rent faktisk allerede et flot ståbed til det. Se, fik jeg den der? Det gjorde jeg lige netop ikke. Det gør vi lige. Sådan. Ind i fjatten. Og den biber med det samme, jeg sætter tænding på, fordi den bare gerne vil have brændstof. Men det får den også lige om et øjeblik. Så over at have fat i vores nye dieselolie. Herovre. Og der er vi jo så nødt til at bakke ind. Det er så vidt, jeg lige... Og så er det vist nemmest at komme til, hvis vi lige bakker den her ned. Ja, jeg mangler så havlet heroppe, kan jeg se. Så der skal den lige holde. Tanken, den sidder faktisk heromme bagpå. Den sidder lige nøjagtigt der. Jeg får lige fyldt noget brændstof på, og så er jeg tilbage om et øjeblik. Så fik vi tanket. Cirka 100 liter. Der kan ikke være så frygtelig meget på fjatten. Men jeg bruger heller ikke så meget. Jeg ved, at nogle af de helt store modeller, de kan jeg godt komme op og bruge, ja, uden jeg vil hænges helt vildt meget op på det, men en 40 liter i timen vil jeg gætte på. Sådan står 160-180 hestes. Ja, var den overgang af brug af brændstof. Sådan. Burde jo... Ej, det var... Ja, jeg overvejede lige, om vi skulle vaske
riven, inden vi kører ned og rev, men det kan vi gøre bagefter. Fordi vi tager begge marker på samme tid, fordi så er det... Det kan vi lige så godt, når vi nu er ude at køre, vi har fået riven spændt på, så kan vi egentlig lige så godt, ligesom da vi slog det og vendte det. Så kan vi lige så godt bare ordne det på én gang. Og jeg overvejer faktisk stadigvæk, jeg har ikke helt besluttet mig for, om jeg skal tage en af de marker hernede og få fløjt om, så vi kan få sået nogle andre afgrøder i. Det ved jeg ikke helt endnu. Og hvornår jeg lige ved det, det ved jeg faktisk heller ikke. Men det finder jeg nok ud af, når vi kommer hen over vinteren, hvad jeg lige gør. Hvor vi kører herover og starter. Det er hjørnet herover, så kan vi jo lige få den holdt ud imens. Nå. Er den foldet ud? Vi starter den op. Få den sænket. Sådan. Altså, det har grået en lille bitte smule, men jeg går ikke ud fra, at det gror så frygtelig meget mere i år. Simpelthen får jeg ikke det hele med derovre. Og det gør jeg nu. Men det her, det skal jo presses i minimum mini big baller, for at vi kan komme af med det op i biogassen. Så det er... Det er jo lidt ærgerligt faktisk, når jeg kan lave noget, der ligner minibigger, når vi bruger vores ballestakker eller autostakker, eller hvad vi nu skal kalde dem. Men de vil ikke gøre råd med alt det snor der. Så jeg ved ikke lige, hvad jeg gør. Jeg har ikke rigtig faldet over nogen, der lige står og mangler noget hø i de størrelser, vi kan raste i. Det kunne jeg selvfølgelig prøve at undersøge en lille smule nærmere. Gå lidt mere ind i og se, om der er nogen, der kan bruge det. Fordi det er altså meget nemmere, i stedet for at jeg skal til at lege en presser, eller lege nogen til at komme og presse det. Det ville jeg jo helst, at jeg kunne gøre det med mine egne maskiner, fordi vi skal lige have sparet nogle penge sammen. Nu skal vi snart have købt en såmaskine. Den er ikke helt billig, når han kun kan skaffe den i helt ny. Så skal vi også gerne have noget høst med. Det skulle vi egentlig helst gerne have i år. Selvom jeg ved ikke helt, det havde måske... det kunne måske være, at jeg skulle bide i det sure æble, og så bare lege nogen til at gøre det. I år, og så få fundet ud af, om jeg kan skaffe en majtaske til en rimelig god pris til høsten næste år, for der har vi nok formentlig meget med, der skal høstes med en majtasker. Vi har mulighed for at betale os fra. Nå, jeg kører op og ned her en del gange, og så kører jeg over på den lille græsmark, vi har derovre, og så når det er revet sammen, så vender jeg selvfølgelig tilbage, og så må vi se, om vi skal have stensamleren spændt for John Deere'en i dag, eller om vi ikke kan nå det. Det kommer lidt an på, hvad klokken den bliver.
Så er vi ved at være færdige med at rive de to marker. Lige en enkelt gang op her. For lige at... Når det er en kil, så vil det altid være noget, der ligger, som lige skal rive sammen i et enkelt skar. Det var egentlig derfor, jeg startede, som jeg gjorde. Var egentlig for at tage den yderste omgang, så ved jeg ligesom, hvor jeg kan komme til, og så kan jeg så nogenlunde bedømme, at jeg kun skal én gang rundt i forær til sidst for at tage det sidste. Gud, det var lige revne op alt det, jeg har lagt og kørt i. Det passer egentlig meget godt. Ja, det ser super godt ud. Jeg glæder mig rigtig meget til at få fundet et eller andet at presse med. Så lige ned her, så hen over det her skar. Op med riven. Få den slukket. Og få den pakket sammen. Så skal vi hjem og have fat i John Deere. Og have spændt en stensamler på. Med mindre at jeg lige prøver at rende over og kigge, hvor meget mælk der er over ved køerne. Jeg tror måske, det er ved at være op over. Og jeg vil jo helst høre op med mælken, når vi har en hel tankfuld. Det kan godt være, at vi lige skulle gøre det, inden. Så er der også chancer for, at han lige kigger det efter, og så lige prøver at sætte nogle penge ind på kontoen. Den såmaskine, den koster penge, og hvis vi så skal til at lege os ud af at få presset alt det hø her, så skal vi selvfølgelig have nogle penge på kontoen. Der kan heller ikke vare så frygtelig længe, inden der kommer nogle æg. Så det må vi også lige se, om vi ikke lige kan få solgt, lige snart vi har to. Haller af det. Tror jeg måske, det ser en lille smule lyst ud. I alt det hø, vi får presset og får læsset. Og jeg har stået og kigget lidt på min lille blå vogn hjemme. Den ser sørgelig ud. Det gør den, og hvis vi skal have mini big baller på den, så, eller big baller, det kommer an på, hvad presser der lige er. Så kunne det godt være, at den måske godt kunne synke en lille smule knæ. Så det kan være, at vi skal ud og have fat i en anden vogn. Det kører hø på. Og i hvert fald, så skal vi hjem og have den her vasket. Ikke lige, og traktoren kan også lige få blive skyllet af, men riven skal der selvfølgelig vaskes, og så er vi jo ved at være igennem de fleste af de maskiner, som vi ikke har fået vasket. På grund af, at vi mangler en vasker. Men vi får travlt den næste tid med at så og med at presse og med at køre hø. Plus at vi selvfølgelig også skal passe vores dyr. Og der kan ikke vare længe, inden vi får et hold gris. Som jeg lige kan se det. Så det bliver også lidt spændende. Det kræver også lige en lille smule mere foder. Jeg har så stadig ikke fundet nogen, hvor jeg kan få byttet nogle afgrøder væk for noget grisefoder. Det må vi se, om vi får fundet. Ellers så må jeg jo blive ved med at køre ned til forhandleren og købe, selvom det ikke lige er det billigste. Og ind og have fat i den der igen. Så skal vi lige have, vi kan lige give traktoren en lille smule, så vi kan undgå at få et alt for meget ind ad døren. Ej, den bliver flot. Det gør traktoren nu der også. Så må den ikke, at det er ved at være rent. Det tror jeg, det er. Det er jo i bund og grund egentlig bare græs, saft, alt det er det så ikke mere med riven. Det er jo sådan set tørt højt dernede, så det er egentlig bare mest støv, vi skal have skyllet af, og det kommer jo ret. Det kunne vi faktisk gå med en vandslange. Så får vi lige den kørt om. Og få den bakket ind der, hvor den står normalvis. Og jeg er rigtig glad for at have fået den højtryksrenser der. Så vi kan så nogenlunde være præsentabel, hvis vi kører ned igennem byen med en maskine eller et eller andet. Nu er vi heldige med, at alle markerne ligger lige omkring gården. Vi kommer ikke så tit ud med maskiner bagpå, men det ville da... Ej, det ville ikke have været helt forfærdeligt, men det har ikke set så frygtelig godt ud, hvis vi har kørt rundt ned i byen med den rive her, for eksempel. Og egentlig ikke er så frygtelig gammel. Så den egentlig bare var lige så beskidt som
Jeg ved ikke lige helt, hvad jeg skal sammenligne det med. Sådan der, det er altså heldigt, de der bøjler der, de ikke sådan lige bøjer, når de rammer. Så kunne det godt være, at vi skulle have skiftet bøjler en gang imellem, fordi jeg bakker egentlig bare ind, så jeg lige kan mærke, at den rører taget, fordi så kan jeg ikke komme længere. Så fjerten, den kører vi over med og sætter ind. Nu lige have fat i John Deere'en. Kunne det godt være, at vi også inden for nærmest fremtid, selvom stenene de egentlig ikke ligger i vejen for nogen som helst. Og hvad har vi her? Såsæde. Vi har noget såsæde, og så har vi også noget gødning. Ja, så det kan jo egentlig godt være, at vi kan få sået den mark derude, og måske endda den anden derovre. Uden at skal ned og købe. Det vil være rigtig godt. Og ind i den her igen. Og den starter op. Så skal vi over og have fat i vores mælketank. Jeg kan lige prøve at gå ind og tjekke, hvor meget der er derovre. Jeg synes, at da jeg kiggede sidste gang, der var der 1800, så jeg tror altså, vi er over de 2000 liter. Så får vi lige den spændt på. Sådan. Nå, jeg går ind og tjekker, hvor meget mælk vi har, og så får jeg lige det fyldt op i. Hvis jeg lige skynder, at det er det, vi skal, og det er det, kan jeg se. Så fik vi det fyldt i. Der er 277 liter tilbage inde i kostallen. Så det var da lige på høje tid, jeg fik det gjort. Så og den gør vi jo egentlig bare ligesom vi plejer. Vi kører op og sætter den op ved ham. Og jeg ved godt, at priserne de kører en lille smule op og ned, men jeg kan altså ikke gemme det ret længe ad gangen. Selv ikke, når jeg kun kan køre med 2.000 liter. Så nu havde en vogn eller en liftophængt tank, der var dobbelt så stor. Så kunne jeg måske godt have ventet lidt længere. Måske endda indtil prisen der var blevet lidt højere. Men lige hvad prisen er, det ved jeg ikke. Men vi skal op og have det solgt. Så det ikke ligger. Fordi så meget kan jeg jo egentlig heller ikke have i tanken hjemme på gården. Vi kan lige så godt bare komme af med det. Når vi nu har det friske erindring, at vi skal op og have det stolt at få nogle dejlige penge i kassen. Så jeg kører op til ham, og så kan vi lige se, om vi ikke lige kan finde den rigtige port og sætte den ud for. Så er vi her igen. Og så vidt jeg lige husker, så var det over foran port 2, at tanken sidste gang. Så det gør vi jo selvfølgelig bare igen. Vi er så langt tilbage, at bare kan pumpe her udefra. Sådan, og åben. Den der, og den. Så må vi jo bare vente, indtil der forhåbentlig går nogle penge ind på kontoen. Og så, imens jeg lige kører hjem, så kan jeg jo se, at der er rigtig mange, der har været flinke at skrive til mig, hvor det er, jeg eventuelt har hørt. Angående, jeg skulle købe den majtasker der, og der er rigtig mange, der skriver, at det var op fra auktionen, som ligger lidt længere op bag ved mig, op ad gaden derop. Så det er, der er mange, der siger, at det ligner mistænkeligt mig i maskiner over fra auktionen af. Jeg synes, at det lyder en lille smule mystisk, fordi de maskiner, de blev da vist ikke helt solgt på den rigtige måde. Jeg skulle egentlig hente nogle maskiner for min egen forhandler heroppe, og han kunne så heller ikke lige helt forstå, hvorfor der ikke rigtig var nogen maskiner. Så det, jeg tror, jeg måske gør, det er, at jeg ved, Jan han var op og købe et eller andet til en kamera. Så jeg tror, i løbet af nogle dage, så vil jeg lige prøve at høre Jan, om han har tid til at tage med derover. Så kunne vi da lige køre over forbi og kigge. Fordi, som jeg har sagt før, så vil jeg ikke alarmere ordensmagten, hvis det måske bare er noget magen til mig. Jeg tror måske, han kan kende mange af maskinen også. Ligesom alle jer, der har skrevet til mig. Det er mega, mega dejligt. Men derfor tror jeg måske alligevel, at jeg tager ham med herover. En dag, når han lige får tid. Når jeg lige får tid, fordi vi... Jeg har faktisk begge to rimelig travlt her i efteråret.
Boy. Han nåede ikke at kigge sig ret godt for ham der. Så var det da sådan set heldig nok, at jeg lige havde reflekserne på det rigtige sted. Det er så vores sojabønmark, den kommer jo også rigtig flot. Ja, det kan ikke vare længe, inden de begynder at modne. Nå, det er... Men i hvert fald tusind tak til alle dem, der har skrevet og gjort mig opmærksom på, hvor det lige var, jeg kunne huske det fra. Eller hvor det måske var muligt, fordi at jeg erindrer jo nu, at det var jo lige nøjagtigt derfra. Men jeg synes ikke rigtigt, jeg så nogen sort bil. Det kan selvfølgelig være, at den ikke lige har været hjemme, hvis det ikke bare er et eller andet sted, hvor de sætter tingene. Så var der jo det med de polske nummerplader. Det kan jeg så ikke lige helt forstå, hvorfor... at der var polske numre på det hele, medmindre der er nogen, der enten køber maskiner, eller hvad de nu gør ved dem, og så sørger for at få det omregistreret, og få det sendt ud af landet. Det ved jeg ikke helt, om det er sådan. Men i hvert fald, det jeg får lige talt med Janne en dag, og hører ham ad, hvad han lige... Det kan godt være, han synes, det er en mega dum idé, jeg har fået, men det må vi prøve at se. Vi har i hvert fald fået... lavet alle de ting i dag, som stort set, jeg har ikke fået noget for samme sted, men det var sådan set, fordi jeg valgte at høre op og sælge noget mælk i stedet for. Og så kan vi jo lige prøve at kigge næste gang, hvis jeg lige husker det på, hvis vi når at få grise inden. Om det står derinde, at vi har fået grise, fordi det er lige op over med dem. Og det må også være lige op over, at de her høns her, de får... lagt så mange æg, at vi har en hel palle, som vi også på et tidspunkt kan køre op med. Men det er det, vi nåede for den her episode. Klokken den er faktisk rigtig, rigtig mange. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.